Okay alle sammen, så i dag der skal vi reagere på en video af, hvad Maxa mener, at vi skal købe ind på et vægttab for under 2.000 kroner om måneden. I dag vil jeg vise dig, hvordan du handler ind på vægttab for 2.000 kroner om måneden i Rema 1000. Lad os handle ind. I Rema 1000. Normalt så vil man jo komme ind til grøn afdeling, men her i den her Rema 1000, Ja, det vil man, og så vil man gå faktisk lige forbi den. så kommer man faktisk ind til Men mindre der er noget godt frugt. kylling, og der har de faktisk Så går man åbenbart hen til kyllingen, som har en hel masse tryptofan, som kommer til at omdanne sig til serotonin, som vi har beviset på går lige tilbage og omdanner noget og opregulerer noget, der hedder 11 beta hydroxysteroid dehydrogenase type 1, som omdanner kortison, som er den inaktive form af stresshormon, til kortisol, som er en aktiv form af stresshormon, som går direkte tilbage og laver endnu mere serotonin igennem tryptophan hydroxylase. Opregulerer også aromatase, som laver mere østrogen, estradiol, den aktive form af østrogen, estradiol. kyllingfilet på tilbud. Det har de både i inderfilet, men de har også Det er stadig fint nok, det er stadig fint nok. brystfilet. Jeg tænker bare at Det er tage sikkert bedre end alt det andet, han kommer til at foreslå. Så. faktisk den med brystfilet, fordi så får vi faktisk 50 gram. Det har virkelig ikke særlig meget fedt. Det mangler sikkert nogle nutrients. Den her kylling er nok blevet sådan opfostret på en rigtig dårlig måde. Den har fået noget dårlig mad, men ja, det er stadig fint der, det er godt. Mere for 45, og dem køber vi 2 af, så har vi 1,3 kilo. Samtidig er kylling en Hellere at købe sådan noget som kål og lam, også selvom det er lidt dyrt. Kylling er også fint, hvis du ikke har råd til andet, men ja. rigtig god proteinkilde, som gør, at du får dine proteiner, og det er jo super nice, når vi vil bygge muskelmasse, men også holde på muskelmasse. Samtidig med det mætter det også mere. Så er vi kommet til grøntsagsafdelingen, og det er jo altid Nu skal han virkelig passe på, hvad han gør her. det er godt, uanset om man bygger muskelmasse eller skal tabe sig, så er grøntsager bare sindssygt godt. Det indeholder vitaminer, mineraler, Okay, vi venter til at se, hvad han tager, indtil vi kommer til. og så giver det også en god mæthed. Så der skal vi selvfølgelig bare bruge 2 agurker, og så Det er fint nok. Agurker er en frugt. Hvis du tager skindet af, så fjerner du mange antinutrientsene. Det er fint. Det er bare sådan ingenting. Det er bare sådan vand. Det er basically ligegyldigt. skal vi bruge Hvis du synes, det smager godt, og du tager skindet af, så er det fint nok. Det kan man godt da. noget tomater. Der vil Tomater er en nightshade. De har nogle lectins. De kan godt være problematiske for nogen. Det er fint nok. Det gør ikke så meget. De er bare sådan neutrale-agtige. man jo bare det, man har lyst til. Nu vælger jeg jo selvfølgelig bare det, der er billigst, fordi det handler om, at det her det er på budget. Så skal jeg selvfølgelig se, yes, der er 500 gram der, og jeg fandt nogen, der var billigere til 18 kroner, så dem nupper vi i stedet for. Bum, og så er det videre til kartoflerne her. Okay, kartofler, de er fine. Du skal bare koge dem, tage skindet af. Skrælle dem, hedder det. Det er fint så. Du skal koge dem rigtig lang tid. Jeg anbefaler at tilsætte noget salt. Koge dem, så det koger, så det bobler. Sådan 30 minutter. Så de fleste oxalates, de er væk. De fleste antinæringsstoffer, hedder det. De er væk. Det er fint. Det kan godt være problematisk for nogen. Det der stivelse, vi skal ligesom prøve at få stivelsen ned. Kartofler er super nice, det er en god kulhydratskilde, og så mætter det også meget. Og især Jeg anbefaler faktisk kartofler, der vil jeg gerne være enig med ham. fordi kartofler i forhold til ris og pasta, så er det bare genialt til vægttab, fordi det har mere fylde, og det er lavere på kalorier. Jeg tror, det er Ja, men du skal aldrig nogensinde tage pasta dog. Så 75 kalorier ris er fint nok, men kartofler er bedre. per 100 gram, hvorimod ris per 100 gram er helt op på 350 kalorier. Men det er klart, at ris det binder også noget væske. Det er også super nice, men især hvis man døjer med at være sulten, jamen kartofler go to. Og så er vi nået til tunen her, som er genial, Som er virkelig dårligt, der er tungmetaller. Det er ligegyldigt. Det er bare sådan ligegyldigt. Det er en dåse. fordi det er højt på Det er højst sandsynligt i nogle olier, som er flermættede. Det kommer til at gøre din metabolic rate ned. Din skjoldbruskkirtel, den kommer til at gå i stykker. Den producerer T4. T4, som er den inaktive thyroid-hormon. Skjoldbruskkirtel hormon. protein og lav på kalorier, og så er det også bare nemt, især Du indtager ikke kalorier, nej, fordi at de har, det gør du bare ikke. Det fortoner. hvis man ikke har stegt noget kød, jamen så er det hurtigt at tage noget tun. Så der nupper jeg lige en 5 stykker af dem. Så er vi nået til kyllingpålæg, og Okay, så vi går hen til pålægget. Du kunne faktisk bare have taget mere af det andet kylling. Det har været 100 gange bedre. Det der, det er processed to death. Det har ingenting tilbage.
Det er reelt bare ligegyldigt, du spilder dine penge. Det er jo en genial proteinkilde. Det er genialt, hvis du gerne vil blive fed. Så er det rigtig genialt, ja. Men fordelen ved kyllingpålæg, det er, hvis man for eksempel har en dag, hvor man måske ikke lige har fået preppet noget kød, så er det hurtigt lige at tage noget kylling på noget riskiks for eksempel, eller noget brød. Riskiks eller brød. Altså, så skal jeg overhovedet kommentere på det her. Brød, det er gluten. Gluten er reelt giftigt. Der er bare nogen, der tolererer den gift bedre. Der er nogen, der vil falde død om. For eksempel, og så tager jeg bare det billigste kylling. Det har en stivelse, det kommer til at rådne op ind i der. Det har sikkert tilsætningsstoffer. Der er mange brød, man reelt bare kan lade ligge, og så kommer der ikke engang mug på dem. Vi har det er som sådan en McDonald's burger. Pålæg. Super, så er vi kommet videre til mejeriafdelingen her. Der skal vi selvfølgelig have noget skyr, og der tager jeg bare vaniljeskyr her. Det er fint nok det her, det er fint nok. Der er sikkert nogle tilsætningsstoffer i det der, men det er sikkert ikke særlig meget. Det her det er det bedste, jeg har taget ved. Kylling er noget bedre. Der skal de bruge 2 af dem. Det er også det der, det er fint nok. Hytteost, det er faktisk fint nok, det vil jeg gerne give. Med proteiner, det kan vi godt. Han får noget calcium, han får nogle vitaminer, mineraler, han får noget calcium. Det er fint. Og så er det videre til æg. Det er en god proteinkilde. Okay, når du tager æg, så vil jeg anbefale at enten få det fra en gård, så du ved, hvad de har fået at spise. Ellers så tager de økologiske, også selvom der ikke er særlig stor forskel, men du kan ligesom se, at skallen er tykkere, fordi at de har fået mere næring. De har sikkert fået mere areal at gå på, og de bliver behandlet bedre. Ja. Men det er også en god fedtkilde, og det er jo også sindssygt vigtigt. Selvom man er på vægttab, så skal man sgu ikke være bange for. Det er vitamin A, D, E, K2, kreatin, taurin. Fedt, og der tager vi jo selvfølgelig bare det billigste her. Der får vi 20 for 30 kolin kroner. Bum. Så er det ned i tørafdelingen. Og så skal vi have fundet noget rice. Det gemmer sig her. Parboil. Vi skal have noget basmati ris. Det er det bedste. Ris, det har arsenik. Kan godt være problematisk for nogle i større mængder. Det er reelt bare sådan, altså næringsfattig, hedder det det? Det har bare sådan ingenting i sig. Det er bare sådan glukose. Jasminris. Du skal huske at koge mig rigtig meget. Der. Så vi tager selvfølgelig bare 1 kilo basmati-ris. Og som jeg nævnte før, så basmati-ris og jasminris, tror jeg, de hedder. Det er de bedste ris, du kan tage. Kan det godt være, at ris har 357 kalorier per 100 gram, kartofler på 75 kalorier, men ris blusser også op, når de suger rigtig meget vand til sig. Så man kan sagtens spise ris og pasta og så videre. Ikke pasta, nej. På vægttab, men hvis man døjer med at være sulten på vægttab, så er det helt klart en god idé måske bare primært at skifte sin kulhydratskilde ud med kartofler, fordi det bare har en større mæthed. Super, så er vi kommet videre til den frosne afdeling. Der skal vi selvfølgelig have nogle bær, og fordelen ved at købe. Bær, de er fine, de har noget vitamin C. Hvis du virkelig juicer dem, så kan du få noget af det der fiber ud af dem. De har ret mange pesticides, så jeg vil anbefale at købe øko, som er bedre, og de bruger stadig pesticides. Altså sprøjtningsmiddel. Men så bruger de bare økologisk sprøjtningsmiddel, som ikke er lige så dårligt. Dem frossen, det er, at de beholder deres selve næring, hvorimod når de ikke er frossen, så mister de faktisk mere næring. Så tingene er faktisk, at vi ser, når det er frosset over sådan 6 måneder, som nogle af dem godt kan være, så går vitamin C ned. Det er fordelen ved faktisk at købe frossen, og der vælger man jo selvfølgelig bare det, man er mest til. Jeg tænker at vælge noget hindbær og blåbær. Det er super. Generelt bær har rimelig meget sprøjtningsmidler, så jeg vil anbefale at købe dem økologisk, hvis det er. For nice at mixe op med for eksempel havregrød eller skyr. Havregrød, det er noget lort. Så holder det også længere tid, så det er bare havregryn, det er ingenting, det er bare lort. Så bare fordelen ved at købe noget, der er frossen kontra, når det er i selve den friske afdeling. Og så skal vi selvfølgelig have over i grøntsagsafdelingen, hvor forresten, I skal virkelig ikke gøre det her, hvis I gerne vil tabe jer. Vi skal have fundet nogle grøntsager, nogle frost. Altså man kan tabe sig ved at skære en arm af, en ben af. Men det betyder ikke, at det er den optimale måde at tabe sig på. Man kan også bare spise, altså man kan spise kage, men så bare spise under det, man skal bruge. Så taber man så. Er det optimalt? Så grøntsager her, og der plejer at være, jeg tror faktisk det er længere nede her, den her wokblanding her. Og der er noget, hvor vi... Hvad er der? Bare en af dem, selvfølgelig. Altså jeg ved ikke, hvad der er i det der, men jeg kunne forestille mig, at der er noget broccoli, som er goitrogens, det kommer til at inhibit den her funktion af at få iodine ind i din skjoldbruskkirtel. Det er rigtig problematisk, det kommer til at sænke din metabolic rate. Det kommer til at blive fed. Også lige den her. Det er sikkert en masse grøn blanding. Du får en hel masse antinæringsstoffer. Du får nogle oxalates. Det er en af de største grunde til, at man får kidney stones. Det ved jeg ikke, om du gerne vil have.
Grøntsags blanding her. Det har ingenting. Alle de mineraler, alle de ting, der er i det der, kommer alligevel til at binde til dem her ting, til dem her antinæringsstoffer. Du får bare ingenting. Det er reelt bare ingenting, det der. Der er i hvert fald masser af grønt, og det er jo bare genialt, når man ønsker at tabe sig. 100 gange ellers det er lavt på kalorier, og det giver en god mæthed, og man kan lige Du indtager ikke kalorier. For de forskellige retter. Og vi skal selvfølgelig heller ikke glemme havregrød. Vi skal selvfølgelig heller ikke glemme havregrød. Det er en af de billigste kulhydrater. Han sagde havregrød, men det er havregryn. Han tager endda grov havregryn for at få mere fiber, som er ikke et næringsstof, men vi skal ikke bruge det. Det er essentielt for ingenting. Du vil faktisk klare det bedre uden. Det bedste studie, vi har på fiber, viser, at det altså sletter alle effekter, som analblødning, bloating, alt det der. Analblødning var måske lidt overgørende. Skiller, så er det også bare en god mæthed, du kan lave panik. En god mæthed. Ved du hvad, du kan spise noget frugt, du kan spise noget kød. Det bliver 100 gange bedre. Du får bare noget ingenting. Altså noget ingenting. Noget stivelse, det kommer til at rådne op ind i dig. Gram-negative bacteria kommer til at spise det. Det kommer til at lave noget, der hedder endotoxins. Så fordi du nok har hul i din gut lining, altså nede i maven. Du har en dårlig sådan mavesækslinje rundt om. Altså sådan grov forklaret. Så kan det komme ud i din blodbane. Det kan gøre dig rød. Det kan have problemer med dine mitokondrier. Der hvor du skaber energi. Kære med den, du kan lave havregrød, havregryn. Ja, bare lad være. Du kan lave diverse kager. Det bedste du kan gøre, det var køb din havregryn. Tag hjem, smid det ud. Kager med det, hvilket jo bare er super genialt. Kager med det. Det er nemlig det, vi skal gøre, når vi er på vægttab. Der kan du bare vælge den variant af havregryn, du bedst kan lide. Nej, du skal ikke tage noget havregryn. Og så er det selvfølgelig... Den bedste variant af havregryn er ingen havregryn. Det er faktisk det aller sidste, vi skal have. Det er nogle riskiks. Det er her med. Det sidste, vi skal have, det er noget lort. Der nupper vi lige 2 af dem, og det er også... Det sidste, vi gør, det er, at vi nupper 2 af noget lort. Sådan en god kulhydratskilde. Det er en rigtig god lortekilde. Og så tager de Er jeg kold, når jeg siger det her? lang tid at spise kontra normal ris, så jeg føler bare, at riskiks, det er altid noget, jeg Han føler, at det her det er noget spiser godt. mere af, når jeg for eksempel skal cut. Det har ingen næringsstoffer, det der, by the way. Altså tabe mig, hvorimod når jeg skal gain, så føler jeg nogle gange, ris i sig bare nemmere at spise. Sådan der. Let's go. Han kunne have taget frugt, Jeg har ikke engang set noget frugt. Eller hvad? Trigger. Jo, han har nogle tomater og gurk. Han har ikke noget rent faktisk sådan godt frugt. Jeg kommer Han har en kold bil, dog. med 400 Okay, så han forklarer budgettet. Kosttilskud, tips, det skal I bare lade være med. 500. Ja. Tak for at I så med. Det her, det var en virkelig dårlig video. Hvis I rent faktisk gerne vil tabe, jeg skal i hvert fald lade være med at gøre det der. Ja. Tak for at I så med.